Vi har produceret vores populære rosasæt i en skøn nederdel også nu, så du får dem både i bukser, nederdel og bluse. Simpelthen bare i den perfekte, blødeste stretchkvalitet, og så lige tilsat de her smarte, sporty stribe detaljer her. Nederdelen, den er med bindebånd i livet, der er lommer bagpå, og jeg garanterer for, at I synes, at den er blød og behagelig at have på.